Hej, jeg hedder Christina og kommer fra Aalborg Sundhedscenter. Vi har i mange år tilbudt rygestopkurser rundt omkring i kommunen. Og det er noget af det, folk har været glade for, det er, at det foregår lokalt. Og det her med at skulle dele erfaringer på holdet, få inspiration fra hinanden, det er noget af det, folk også siger har stor betydning. Kurset foregår på hold af 8 mødegange, hvor vi blandt andet kommer omkring motivation, om at tage styringen og om at holde fast, også når det bliver svært. Og så har du mulighed for at få nikotinerstatning. Vil du være med, kan du ringe til vores rygestopkoordinator på 22 77 21 02. Vi ses.